Hej, skal I høre. Jeg leder efter en person, som aldrig har prøvet at spille golf før. Jeg skal nemlig lave en reklamefilm sammen med DGU, hvor vi skal kidnappe en person. Personen skal have en dag med verdens bedste spil. Så hvis du kender en mand eller en kvinde, som helst skal være over 40 år, som aldrig har prøvet at spille golf før, så skriv til Andreas Hardø på aha@dgu.org. Så kan det jo være, at vi kommer og overrasker netop den person, som du kender. Tak.